Informationsteknologien tager nye kvantespring, og cloud-teknologi giver nem adgang til ubegrænset læring af data. Og nye tiltag som kunstig intelligens og billed- og stemmegenkendelse bliver tilgængelige for alle. I MB Solutions har vi mere end 20 år været bindeledet mellem virksomhedens behov for IT og de teknologiske muligheder. Vi arbejder hele tiden med at samle produkter til komplette og brugbare løsninger og hjælper brugerne med at få det størst mulige udbytte. Vi følger naturligvis den teknologiske udvikling meget tæt. Men for mig er det endnu mere vigtigt, at vi kender vores kunders forretning. Det er betingelsen for, at vi kan levere de løsninger, der giver allermest værdi. I MB Solutions er vi bevidste om, at vi leverer et produkt, som har stor betydning i vores kunders virksomhed. Derfor skal vi kombinere stor teknisk kompetence med et højt serviceniveau. Vi skal reagere hurtigt og være nemme at få fat på døgnet rundt. For mig er overholdenhed et af de centrale elementer i et langvarigt partnerskab. Dette kræver en god forventningsafstemning, såvel i salgsfasen som i det løbende samarbejde. På den måde er vi i stand til at holde ord, hvilket er en af vores kerneværdier. MB-gruppen består af en række virksomheder med hvert sit speciale inden for IT. Samlet betyder det en gruppe på 150 kompetente medarbejdere, der kan trække på hinandens kompetencer og samtidig arbejde som en enhed. Jeg er stolt over at være en del af en gruppe af dedikerede IT-specialister, der leverer en lang række innovative IT-løsninger og services. I en stadig mere kompleks verden giver et partnerskab med MB Solutions de bedste muligheder for at udnytte ny IT.